Så er det tid til 85 kubik her ved Alf Buskop. Og det er altså et felt på 16 kørere, 15 drenge og 1 pige. Vi ser en her i billedet, det er Louise Funk, som er ved at gå klar til, hun skal ud køre. Og det er altså, der er alt på spil, kan man sige, for det er altså årets sidste speedwayløb i kalenderen for 2021. Og Monique kører nummer 1 her, Elias Temil. Det gør alt for at få et godt resultat på hjemmebane, så er det kører nummer 2, Rasmus Funk Larsen. Kører nummer 3, Vilas Pedersen. Kører nummer 4, Anton Krogh. Kører nummer 5, Mads Emil Kork. Kører nummer 6, Niklas Bager. Kører nummer 7, Philip Ekfeldt. Kører nummer 8, Karl Tommerup. Så er det 9, Janne Konsak, som kommer med på et afbud. Kører nummer 10, Jakob Ølko. 11, Louise Funk Larsen. 12, Valdimar Torp. 13, Christian Rasmussen. Så kører nummer 14, Emil Jensen. Så er det kører nummer 15, Max Pejhed. Og så kører nummer 16, Andreas Olsen. Og vi får altså klar her til heat nummer 1. Elias Demille skal starte med rød på bane 1. Så er det på bane 2 i blå, Rasmus Funk Larsen fra Brovst. Kører nummer 2, Vilas Pedersen fra Vojens på bane 3 i den hvide hjelmfarve, og så på yderbanen i den gule er det Anton Krogh fra Aarhus Speedway Club. Og vi har ham klar her under starteren Søren Ries. Og her er det altså stedet, det er en rigtig god start på bane 1 fra Elias Demille. Den får han så efter, så det gør det Rasmus Funk Larsen kommer op. Han presser lige Vilas Pedersen derud, så her går han stå, Rasmus. Og det gør så, at Vilas Pedersen han kommer op på den anden plads der. Rasmus Funk kommer ned på den tredje plads, og sidst er det altså Anton Krogh fra Aarhus, men Elias Demille, han må i den grad sige sig, hvad kører. Det er jo Elias' hjemmebane. Han har kørt rigtig mange omgange herude, så hun ikke også han kender banen. Som sin egen bukselomme, hvis han altså har en buks med lomme i. Men ude på sidste omgang her, Elias Demille. Vilas kommer lidt tættere på, men ikke tæt nok til at kunne presse Elias og fraveste om den første plads. Så det bliver altså en hitsejr til Elias Demille her. 2 point til Vilas Pedersen. Et enkelt point blev så til Rasmus Funk Larsen, og så blev det sidst uden point Anton Krogh fra Aarhus. Så dermed har vi altså fået skudt dette års Alf Busk Cup i gang på Ellingbanen ved Silkeborg. Så har vi et heat nummer 2, vi skal gøre klar til, og det bliver så Mads Emil Kork fra Slangerup på bane 1 i rød hjelmfarve. På bane 2 i den blå, Philip Ekfeldt fra Fjellsted. På bane 3 i hvid, Niklas Bager fra Vissenbjerg Bred Motorklub, og på yderbanen i den gule er det ligeledes en Slangerup genser. Der bliver det Karl Mimme Tommerup. Og Karl skal altså holde på bane 4 i gul hjelmfarve. Og vi har ham klar her til heat nummer 2. Det ser ud til, at det er en Philip, som kommer bedst afsted fra bane 2. Og hvem får han så efter? Så der det bliver altså Karl. Karl Tommerup, som følger trop. Bliver presset lidt af Mads Emil på indersiden der, men altså Philip Ekfeldt, han mener det. Og Philip har også lige været ramt af skade, så dejligt at se ham tilbage her igen i rigtig fin form. Ude på tredje omgang, der er det stadigvæk Philip i front, så har vi stadigvæk Karl på en anden plads, og Mads Emil Kork på tredje pladsen, og nede sidst, der er det altså Niklas Bager. Og det er ude på sidste omgang nu. Og der er lidt spredning på kørende, så den skal bare holdes hjem i sidste sving. Og den holder i hvert fald også hjem her for Philip Ekfeldt, hvor han krydser stregen som vinder af heat nummer 2. Det giver så ham 3 point. 2 point til Karl Mimme Tommerup. 1 point til Mads Emil Kok, og så bliver det så 0 point til Niklas Bager. Så har vi så småt fået dem klar herop til snoren til heat nummer 3, og det er på etterbanen i rød, Jakob Bølko fra Fjellsted. Så er det Louise Funk Larsen på bane 2 i den blå. Så er det i kørende hvid, Janne Konsak, som kom med på en afbud, og så er det på etterbanen i den gule, Valdimar Torp. Og egentlig så var det Hanna Grunwald, som skulle have kørt med i dag, men
Ja, hun med lavbud, og derfor fik Jannik så chancen, og han har sagt ja tak til det. Og det er godt at stadig, der er lidt hejs på, både fra Jakob Bøgeko i rød og Grøntsak i den hvide, men Grøntsak kommer bedst ud af det der, og han er for altså, følgeskab af Jakob Bøgeko. Nede i tredje position har vi Louise Funk Larsen. Og sidst lige nu, der er det altså Valdemar Torp. Janne Kornsak, han ser ud til at være godt tilfreds med Ellenbanden. Men Bølgo, han er ikke givet op. Han ligger sig godt nok tæt på her, Jakob. Nu Janne, han skal ikke slappe af ret bare, så kommer Jakob Bølgo altså forbi. Bølgo, som også har kørt et hav af omgangen her på banen, da de ikke bor så langt herfra. Men det er sidste sving. Åh, lidt tæt. Men den holder hjem for Jannik Kornsak. Han får altså sejren her i heat nummer 3, og ligeledes 3 point til ham. Så er det Jakob, der må tage det takke med en anden plads. Ellers flot kørt af ham. 2 point til det. Og Valdemar Torp får så 1 enkelt point, og så er det Louise, som desværre udgik i heatet. Jeg tror, vi så lige kort uden for billedet, da hun kørte uden for banen. Så er det heat 4, og på banen 1 i rød. Max Pejhed for Aarhus. Så er det på bane 2, Emil Jensen fra Wissenbjerg. På bane 3 i hvid, Andreas Olsen fra Esbjerg. Og så på bane 4, gul, Christian Rasmussen. Og vi er ham klar. Hvem kommer bedst sted? Det er altså bare sådan en rigtig god start til Christian Rasmussen, mens her kommer han så forbi Andreas Olsen. Presset lige langt forbi ud af svinget her. Andreas Olsen, og han henviser så Christian Rasmussen til, til andenpladsen. Og nede bagerst, der har vi altså en... nu skal jeg lige se, hvem det her vi har. Det er køren i rød, det er selvfølgelig Max Pejhed. Og sidst er det Emil Jensen. Og igen lidt spredning på dem allerede her. Det er billedet Max Pejhed. Men vi får ham over her, Andreas Olsen, som vinder af heat nummer 4. Så 3 point til ham, 2 point til Christian Rasmussen, 1 point til Max Pejhed, og så bliver det nu til Emil Jensen her i dagens heat nummer 4. Så har vi haft en slæbepause og gør klar til heat nummer 5. Og det er igen Christian Rasmussen. Denne gang får han så æren af at starte på bane 1 i rød hjelmfarve. Så er der på bane 2 i blå Elias Jamil fra Silkeborg. Så skal vi igen hilse på Mads Emil Kok fra Slangerup, som skal holde på bane 3 i den hvide. Og på yderbanen i gul, Jannik Kornsak. Og der står godt nok Fjeldsted under ham. Jeg tror faktisk, han er medlem i Brogst. Men jeg mener, så vidt jeg husker, at han har kørt på hold for Fjeldsted. Men er i hvert fald en... måske en 20-start fra Elias Emil i den blå. Ja, det var der også. Det, den blev stoppet her. Elias var lige hurtigere end sin egen skygge der. Men det beviser også bare, hvor meget han, han gerne vil det her på hjemmebane. Vi får så en omstart til heat nummer 5. Og det bliver med alle kører, da der ikke var nogen i snoren, og det var så Elias Demil, der forårsagede den her omstart. Men han er, vi har ham oppe i snoren her i den blå hjelmfarve. Midt imellem Christian Rasmussen i rød og Mads Emil Kork i den hvide. Og på yderbanen der er det så Jannik Kornsak. Men det kan også være Elias Demil, han er klar over, at den skal slippes hurtigt for at komme forbi Jannik, for han var flyvende i hans første heat. Men vi ser heat nummer 5. Åh, det er godt afsted her. Det er altså Kornsak, som kommer kort ind over det hele for bane 4. Efter så er det foran Christian Rasmussen, og det bliver så en Emil. Elias Demil ned på tredjepladsen. Mads Emil Kork henvist til en fjerdeplads lige nu, men Jannik Kornsak, han er altså flyvende her. Åh, lidt problemer der for Elias Demil. Som om den ikke lige vil slå julespinden fri. Man kan også sige, at Silkeborg-banen her, det er også en af de mindre 80 kubik-baner. Sammenlignet med en Wissenbjerg Bred for eksempel. Metermæssigt, der har jeg ikke de konkrete tal på det, men altså, den er mindre. Og det kræver så en anden teknik for at komme ordentligt rundt. Og den teknik, det må man sige, den mestrer Jannik Kornsak altså her, hvor han kører streg
som vinder af hit nummer 5. Efter så, der blev det så Christian Rasmussen, altså Janne Kontak, 3 point til ham. Christian Rasmussen, 2 point. Et enkelt point til Elias Jermil, og så blev det så sidst uden point, Mads Emil Kork fra Slangerup. Så er det helt 6, og på bane 1 i rød, skal vi se i Emil Jensen fra Wiesenbjerg. Så er det på bane 2 i den blå, Jakob Bølko. På bane 3 i hvid, Rasmus Funk Larsen, og yderbanen i den gule, der er det altså Niklas Bager. Og Niklas, det er jo søn af Henning Bager, som er tidligere professionel speedbikekører, og nu gør en del i at forhandle reservedele, men Jakob Bølko kommer altså bedst ud af det her i hit nummer 6, efter sig foran Rasmus Funk Larsen. Og nede i træet, der har vi så Niklas Bager. Og sidst lige nu, der er det Emil Jensen, men Bølko får i den grad taget revanche fra hans første hit, hvor det ikke lykkedes ham at komme forbi Janne Kontak. Se her i billedet. Emil Jensen, Emil Kirstein Jensen, for at være helt korrekt. Men altså, det bliver kørende i blå. Jakob Bølko, som løber med sejren her i dagens heat nummer 6. 3 point til ham, 2 point til Rasmus Funk Larsen, 1 point til Niklas Bager, og så blev det sidst uden point Emil Kirstein Jensen. Så skal vi til hit nummer 7. Og på bane 1 i rød, Louise Funk Larsen. På bane 2 i den blå, Max Pejhed. Max fra Aarhus. Så er det på bane 3 i hvid, Fille Bækfeldt, som var flyvende i hans første hit, må man sige. Og så en Villas Pedersen fra Vojens. Og vi har dem klar her til hit nummer 7. Hvem er det, der kommer bedst ud? Det er faktisk Louise Funk Larsen, som laver en rigtig fornuftig start. Og hvem får hun så med sig der? Det er en Philip Ekfeldt, som presser ydersiden, og så en Villas Pedersen på indersiden. Og her presser han så forbi. Philip Ekfeldt går lige nok forbi Louise Funk Larsen, og her kommer Villas Pedersen så også forbi på indersiden. Og nu går Villas altså op og presser Philip Ekfeldt. Så det er altså en herfight mellem de to. Han går til den, det her Villas Pedersen. Det er flot kørsel af ham. Selvom de ikke er fyldt 15 år endnu, så har de altså mandens mod, de her unge gutter. Her kommer han så forbi Villas. Klemmer sig lige langt forbi Philip Ekfeldt, og det holder hjem for ham. Ja, det gør så her, vinder han så heat. Og vi er heat nummer 7. Flot kørsel af ham. Kæmper så helt op fra 3. pladsen til 1. pladsen. Der er 3 point til ham, så bliver det så 2 point til Philip Ekfeldt. Louise Funk Larsen får så 1 point, og sidst uden point, der blev det så Max Pejhed. Så er det hit 8, og på bane 1 i rød, der er det Anton Krogh fra Aarhus. På bane 2 i blå er det Carl Tommerup fra Slangerup, og på bane 3 i den hvide, så er det Valdemar Taup. Og på bane 4 i den gule, der er det så Andreas Olsen. Og det er en kongestart til Andreas Olsen. Hvem får han så efter sig der? Det bliver Carl Tommerup, som går op og tager den anden plads. På tredje pladsen lige nu, der er det altså Anton Krogh. Og sidste heatet, der er det Valdemar Taup fra Sports Motorklubben Odin ved Odense. Men Andreas Olsen, han han letter lige på din ben. Det er 500. Det er 500 stil, det der. Det falder ham nok lidt naturligt.
I hvert fald Andreas Olsen i overlegen stil her, og her krydser han så stregen som vinder af heat nummer 8. Det giver ham 3 point, og hvem får så over for nummer 2? Det blev altså en Karl Mimme Tommerup fra Slangerup. Så den lange tur altså ikke været forgæves. 1 point blev det til Anton Krog, og så sidst uden point, der fik vi så Valdibar Torp fra Odin. Ja, jeg er lidt uenig der også. Sådan skal det være. Godt at se. Så har vi haft en slæbepause og skal til heat nummer 9, og det er igen en Andreas Olsen, vi skal ind i blå hjelmfarve. Siden er så på bane 1 i rød, der bliver det altså Niklas Bager. På bane 3 i hvid, Elias Jamil fra Silkeborg, og på yderbane i den gule, er det altså Louise Funk Larsen fra Brovst. Og Louise, hun fik jo en knaldgod start i hendes tidligere heat. Kunne hun da lave den igen? Det kunne være fantastisk. Men lad os se her, heat nummer 9. Hvem er bedste sted? Det er altså Niklas Bager, som får den bedste start inde i banen. Så der kommer en, der har en Andreas Olsen, men Andreas Olsen er flyvende, så skal ikke ske mange fejl hvis, fra Niklas' side, hvis han skal holde Andreas Olsen bagved, så vi kan se, at Andreas Olsen han kæmper alt, hvad han kan for at komme forbi Niklas. Så drifter lidt ud Niklas, og det gør så, at Andreas Olsen går forbi indenom. Og nu kommer Elias Demille også indenom. Så nu gik Niklas desværre fra første til en tredje plads, og her bliver han også presset af Louise Funk Larsen. Hun vil altså også gerne forbi. Og det sker her. Her går Louise Funk altså ind under Niklas Bager. Så hun kommer op på tredje pladsen. Men helt forrest er det altså Andreas Olsen. Efterfulgt af Elias Jamil. Og her krydser Andreas Olsen så målstregen og kan kalde sig vinder af heat nummer 9 med yderligere 3 point til hans konto. Så bliver det så 2 point til Elias Jamil og et enkelt point til Louise Funk Larsen. Og så var det så Niklas Bager, som sluttede sidst med 0 point. Ja, vinden tager lidt til her, hvor vi skal til i gang med heat nummer 10. Og det er på bane 1. Med rød hjemmefarve, Valdemar Torp. Så er det på bane 2 i blå, Mads Emil Kok. Så er det på bane 3 i hvid, Mads Pejhede. Og på bane 4 i den gule, kommer Rasmus Funk Larsen. Og de holder klar. Det er Rasmus Funk, som kommer godt afsted, men han bliver altså presset på indersiden af Mads Emil. Men det er altså Rasmus Funk, som trækker det længste strå i den duel. Han viser Mads Emil til en anden plads. Nede på tredje pladsen, der er det Max Pejhede. Og sidst er det altså Valdemar Torp. Ej, her dør den så for Valdemar Torp. Det var da lidt sødt. Der er kun 3 kører tilbage i heatet, men altså Rasmus Funk Larsen i front, i den gule hjemmefarve. Efter Sanara en masse Emil Kok, og så har vi det gået ud på sidste omgang. Så er der altså en god spredning på dem, og jeg tror, det holder hjem det her. Nu skal Rasmus bare rundt i sidste sving. Og det sker her, lidt på baghjul, og så kommer han over målstregen, som vinder heat nummer 10. 3 point til ham. 2 point bliver det så til Mads Emil Kok, og et enkelt point til Max Pejhede, og så var det desværre Valdemar Torp, som udgik her heatet med lidt tekniske problemer. Der kom mekanikerne rendende. Hvad er Funk? Heat 11. På bane 1 i rød. Karl Mimme Tommerup fra Slangerup. Så er det på bane 2 i den blå. Jannik Konsak. På bane 3 i hvid, Villas Pedersen, som har haft et meget fornuftigt heat tidligere, han kørt. Og så er det Emil Gierstein Jensen. Og de holder klar til heat nummer 11. Men det er altså Janne Konsak, som bare gør det godt igen. Han får altså den bedste start. Men efter sig, hvem får han der? Det er lige nu Villas Pedersen og Karl Mimme, som havde en god duel, men der trækker Karl sig lidt og giver Villas Pedersen lidt ekstra plads.
Og nu går Vilas altså op og jagter Janne Kunzak. Han er ikke færdig endnu. Og der går lidt på tværs for ham derude i svinget. Og det koster lidt meter op til Janne Kunzak. Kunzak. Vilas Pedersen. Tom råber sidst. Lige nu. Emil Jensen. Og det holder hjem her i hvert fald for Janne Kunzak. Han krydser stregen som vinder af heat nummer 11. Så får han altså yderligere 3 point, som sender ham op på samlet 9. Så bliver der så 2 point til Vilas Pedersen. Så kommer han op på 7. 1 point til Karl Mime. Han kommer op på 5 point sammenlagt. Og 0 til Emil Jensen. Og han kommer så op på... Ja, desværre ikke op på noget. 0 point til ham. Heat nummer 12. Er det Christian Rasmussen i den røde på bane 1? På bane 2 i blå Anton Krogh. På bane 3 i hvid hjelmfarve Jakob Bølko. Og på bane 4 i den gule Philip Ekfeldt. Og der er lidt en sjov ting her med Jakob og Philip. De er jo ganske fornuftige venner ved siden af Speedway. Og så er de jo samtidig holdkammerater i Fjeldsted. Så må ikke det bliver en tæt duel mellem de to. Men det er altså Philip Ekfeldt, som tager den der og kommer ind over Jakob Bølko. Og Christian Rasmussen går lidt på tværs af den røde hjelmfarve. Og han er så nede sidst nu, og det gør så, at, at Anton Krogh, han så kommer op på en tredje plads, men her går han så forbi igen Christian Rasmussen. Men oppe i front, der er det altså Philip Ekfeldt, som lige nu kæmper med at holde Bølko bag ved sig, fordi Bølko, han kører stærkt, det samme gør Philip, men Jakob, han kender nogle små smutveje, hvor han prøver at komme forbi Philip, men Philip, han får bare lukket af. Sidste sving for de to Fjeldsted kører, og det holder altså hjem. Det bliver en Philip, som vinder duellen over Jakob Bølko. Så 1 point til Philip Ekfeldt, 2 point til Jakob Bølko. Så bliver det Christian Rasmussen, som får et enkelt point, og så sidst uden point. Der blev det så lille Anton Krogh fra Aarhus Speedway Club. Så er det heat 13. Vi har lige haft en slæbepause. Og vi skal så se endnu en gang Philip Ekfeldt. Det bliver så på bane 1 i rød. På bane 2 i blå Valdimar Torp. På bane 3 i hvid Emil Jensen. Og på bane 4 i den gule. Der får vi så hjemmebanekøreren Elias Jamil. Og er det afsted, hvem kommer bedst ud af det? Det er Philip Ekfeldt. Philip Ekfeldt lægger sig i spidsen. Og lige efter, så der har han Elias Jamil. Og Elias har lidt problem med at få drejet der, desværre. Så det koster altså nogle meter op til Philip Ekfeldt. Nede i tredje position lige nu, der har vi altså det kørende hvid Emil Jensen og sidst i den blå. Der er det Valdimar Torp. Vi er ude på sidste omgang. Fortsat Philip Ekfeldt i front. Og her krydser Philip så målstregen. Og her kommer Elias Jamil så ind på andenpladsen. Så bliver det en tredje plads til Emil Jensen. Og hermed scorer han så sit første point. Og så bliver det så et 0 til Valdimar Torp. Fra Odin. Så er det heat 14, og vi skal se et søskende opgør her. Det er Rasmus Funk Larsen på Brogs på bane 1 i rød. Christian Rasmussen på bane 2 i den blå. På bane 3 i hvid Karl Tommerup. Og så er det så søster Louise Funk Larsen på bane 4 i den gule. Og det er vel at mærke ikke søster til Karl Tommerup, men altså en søster til Rasmus Funk Larsen. Men de holder klar. Det er heat nummer 14. Hvem kommer bedst afsted? Det er det ser ud til, det er Rasmus Funk. Det er det også, og efter så foran, så Christian Rasmussen. På tredje pladsen, der er det Karl Tommerup, og sidst, der er det lige nu Louise Funk Larsen.
Og nu går Karl op og presser Christian Rasmussen, men det lykkes ikke helt for ham. Det er fortsat Rasmussen i front her, hvor han er ude på sidste omgang nu. Christian Rasmussen i anden position. Karl Tommerup i tredje, og sidst Louise Funk Larsen, og det er også stillingen, slutstillingen her over målstregen ved heat nummer 14. Og det blev 3 point til Rasmus Funk, 2 point til Christian Rasmussen, 1 point til Karl Tommerup, og så blev det så 1-0 til Louise Funk Larsen. Dermed så er Rasmus op på 9. Karl kommer op på, ja, på 6 point. Men heat 15 skal vi til. Andreas Olsen i rød på bane 1. Vilde Spedersen i blå. Jakob Bølko i hvid. Og så er det i gul. Mads Emil Kork. Og der tror jeg, vi får en rigtig herrefight mellem rød, blå og hvid. Men lad os se. Det er i hvert fald første omgang, Andreas Olsen, som kommer bedst af sted. Og efter sådan en så Jakob Bølko. Vilde Spedersen henvist til en tredjeplads, og nu går Bølko helt op og presser Andreas Olsen. Men Andreas Olsen trækker det længste strå i den duel, og beholder sin førsteplads. Bølko fortsat på andenpladsen, og Vilde Spedersen, nu henter han altså ind på Jakob Bølko, så Jakob han kan ikke slappe for meget af. Alt imens det hele sker op duelen om andenpladsen, så har vi så Mads Emil Kork nede på tredjepladsen, eller undskyld, fjerdepladsen. Men nu på sidste omgang, Andreas Olsen i front, fortsat, og Bølko på andenpladsen, og Vilde Spedersen tredjeplads. Og sådan slutter heatet også. 3 point til Andreas Olsen, så han kommer altså op på 12 point nu. Nu er det 2 point til Jakob Bølko, så han er på 9. En enkelt point til Vilde Spedersen, så er på 8. Så er det heat 16. Og på bane 1 rød skal vi se Janne Konsak. På bane 2 i blå Niklas Bager. På bane 3 i den hvide. Det er altså Anton, ikke Anto Krog. Anton Krog for Aarhusrup. Og på bane 4 gul Max Pejhed. De er godt nok afsted. Det er spring ud i starten, og det er i hvert fald Janne Konsak, som springer bedst, kan man sige. Efter sig, der får han så køren i blå Niklas Bager. På en tredjeplads. Lige nu der har vi altså Anton Krog. Og sidst der er det Max Pejhed. Men Konsak kan altså bare køre der. En klasse for sig selv. Og det er også det, man ser med Alf Buskop. Det er en blanding af, man kan sige, nye oprykker og de lidt mere rutinerede kører. Og så vil der jo så komme nogle hit, hvor de er lidt spredt. Men alle møder alle, så det er sådan set lige fair for alle, kan man sige. Men i hvert fald Janne Konsak, han fortsætter sin vilde pointhøst. Scorer 3 tal mere og sætter ham op på 12 point. Så bliver det 2 point til Niklas Bager, et enkelt point til Anton Krog, og så sidst slutter så Max Pejhed. Så vi har haft en slæberpause, og vi skal til heat 17. Hvor vi så skal se Elias Timil på bane 1 i den røde. Og så er det Karl Tommerup i blå på bane 2. På bane 3 i hvid Max Pejhed. Og på bane 4 i gul skal vi se Jakob Bølko. Og er det klart, det er Elias Demil, som får en bedst start og sætter sig selv i front. Den kommer så op på andenpladsen. Det er første omgang Karl Tommerup, men altså inde på indersiden, der kommer en Jakob Bølko og presser, og han kan presse sig så forbi her. Presser forbi Karl Tommerup. Så nu er Bølko på andenpladsen.
og sætter jagten ind på Elias Demille. Men Elias, jeg tror ikke, han vil sætte den der over styr. Men man skal aldrig sige aldrig, det er Speedway, der er selvfølgelig fire omgange, man gør det på. Men så frem stillingen holder her, så ender det Elias Demille og Bølko faktisk begge to på 11 point. Og det holder hjem for Elias Demille. Vinder her heat nummer 17. 3 point til ham. Sender ham på 11 point. Så bliver 2 point til Jakob Bølko. Ligeledes ryger op på 11. Så bliver det enkelt point til til Karl Tommerup, som sender ham på 7 point. Og så var det desværre Max Pejhed udgik her af heat nummer 17. Så er det heat 18. Og det bliver kanonheat her, må man sige. Janne Konsak, Rasmus Fung Larsen, Philip Ekfeldt, Andreas Olsen. Og vel at mærke, hvis Janne kan vinde den her, så kan han kan sig selv vinde af Fuskov. Og han kommer altså bedst ud af starten og lægger sig i front. Ui, så har vi Rasmus Fung, som fandt lidt bid, og det hopper lidt for ham. Og det gør så, at der bliver lidt blanding af kortene her, men det gør så, at Andreas Olsen han, så sætter sig på den anden plads. Philip Ekfeldt lige nu nede sidst. Men i en duel med Rasmus Fung Larsen, men indtil videre, så er det Rasmus Fung, som vinder den duel. Og nu går Andreas Olsen op og presser. Ja, det er Konsak, men det er altså kampen om førstepladsen, de er i gang i her. Hvis Konsak, han vinder det her, så scorer han maksimum. Og kommer Andreas på andenpladsen her, så scorer han kun 14, og dermed vil Jannik så have vundet. Og det sker her. Tillykke til Jannik Konsak, som vinder heat nummer 18, og dermed også vinder Alf Buskop 85 kubik klassen 2021. Flot kørsel af ham. Så det blev 2 point til Andreas Olsen, og dermed så sikrer han sig faktisk andenpladsen i dagens løb. Så fik vi et enkelt point til Rasmus Fung Larsen, som ender på 10 point. Og så måske en lidt skuffet Philip Ekfeldt, som slutter på 11 med det 0, han fik her. For det gør jo så, at både Lise Mille og Bølko Ekfeldt, de er på 11 point lige nu. Faktisk også... ja. Så er det heat 19, og vi skal se Vilas Pedersen fra Vojens på bane 1 i rød. Valdimar Torp i blå på bane 2. Christian Rasmussen i den hvide på bane 3. Og på yderbanen i den gule er det Niklas Bager. Og vi har ham klar her. Der vil ikke være så lille hejs på her for Niklas Bager, men han fik den der gudskelov ned igen. Vilas Pedersen er altså i front på i heat 19 her med rød hjelmfarve efter sig. Derfor han altså Christian Rasmussen. Så er det altså lige nu på anden pladsen Valdimar Torp, og så Niklas Bager, som du skulle løbe cyklen efter hans, ja, det er det, jeg kalder en kåber i start. Nå, her udgik Valdimar Torp desværre. Så det sætter altså Niklas Bager op på tredjepladsen. Men Vilas Pedersen fører den her, og vinder heatet og får 3 point, og det betyder faktisk, at han også ender på de 11 point, så vi har så 4 skud i en omkørsel om tredjepladsen. Og 2 point gik så til Christian Rasmussen, en enkelt point til Niklas Bager, og så var det så desværre en Valdimar Torp, som udgik her af heat nummer 19. Så er det det sidste ordinære heat, heat nummer 20, hvor vi med rød skal se Mads Emil Kork fra Slangerup. På bane 2 i blå, Emil Jensen. På bane 3 i den hvide, Louise Funk Larsen. Og på bane 4 i gul, Anton Krog Jensen. Eller undskyld, ikke Jensen. Den er vrøv. Han hedder bare Anton Krog. Ja. Men Anton er klar. Og her er de altså afsted. Det er Mads Emil, som får en rigtig god start. Og
lægger sig i front foran Louise Funk. Nede på tredjepladsen, der er det Emil Jensen, og sidst Anton Krog, men nej, øj! Der ryger han så af, her med Emil Kork, desværre. Den glæde lige for ham ud af svingen, og det kastede ham så modsat af vej af cyklen, og det er jo selvfølgelig den grimme vej, så lad os håbe, at han ikke er kommet slemt til galt sted, har Mads Emil Kork, som det egentlig var, i rød hjemmefarve. Får den lige igen her, det er ja, Mads Emil i rød, og det er den smutter helt, og så går den, bum, ej, så går den helt sidelæns med ham, og så ryger han lige ned på den arm der, det gør os. Det forstår man godt. Den glider totalt for ham der, bum, og så kigger han selvfølgelig bagud, kommer der andre, og så smutter han bare den vej over. Ej, lige ned på underarmen, skal også dreje lidt albu også ud til. Det er sådan, den gør så ondt. Men vi har ham her på benene på vej ud, og desværre færdig for i dag. Du ønsker selvfølgelig god bedring herfra. Det skal være en omstart af heat nummer 20, og regnen er desværre begyndt at pisse ned, for at være helt oprigtig. Men det bliver så uden Mads Emil i rød, så vi får kun tre kører. Det bliver så Emil Jensen i blå, Louise Funk Larsen i den hvide, og så på yderbanen i gul, Anton Krog. Ja, det var den rigtig nok. Ej, her er det afsted. Det er Louise, som får den bedste start, og så er jeg godt tæt trafik ned bag ved hende om den anden plads, men indtil videre, det er altså Anton Krog, som trækker det længste strå og sætter sig på den anden plads. Det henviser så Emil Kirsten Jensen ned til det tredje pladsen. Men det er så Louise, som sætter de andre kører med flere og flere meter. Og det er jo sådan set sæsonens sidste heat, så det kan jo ikke slutte bedre end det, hun er gang i her. Netop en heatsejr om en omgangs tid. I det sidste heat nummer 20. Og hun skal bare igennem det sidste sving her, så er den klaret. Og det skal jeg have 3 point til Louise Funk Larsen. Så blev det 2 point til Anton Krog. 1 point til Emil Kirsten Jensen. Og så fik vi desværre en udelukkelse af Mads Emil Kork. Og ønsker ham god bedring. Så skal vi til heat 21, og det er omkørslen om tredjepladsen. Fordi førstepladsen, den har Janne Konsak allerede fået. Andenpladsen har Andreas Olsen fået. Men så har vi altså de 4 gutter her. De har alle sammen 11 point. Så det er tredje, fjerde, femte og sjette pladsen, vi skal afgjort. Og det er Elias Demil i rød. På bane 1, så er det Jakob Bølko i blå. Bane 2, Villas Pedersen i den hvide på bane 3. Og så yderst i den gule, skal vi så se Philip Ekfeldt. Men vi har ham klar her. Hvem skal have tredjepladsen? Det er indtil videre Philip Ekfeldt, som skal det. Og så styrer Jakob Bølko. Vi har Jakob Bølko ned. Og jeg tror, det var en Elias Jamil, som lige var ude og puffe til ham. Men vi har da gudskelov Jakob op at stå her. Prøv lige at finde frigivet, så han kan trække sted med den. Det fandt han der. Vi ser det lige igen. Au, det er lige ved, det er lidt for god start ud for bane 4, men det er rød og blå, vi skal fokusere på her. Elias Demil i den røde og Bølko i blå, og det der går Elias på tværs og må lige rette op og dreje igen, men der er ikke plads til dreje, for der var Bølko altså, og så tager Elias Bølkos forhjul, og så må Bølko ned. Men det er sådan en omstart med alle 4 kører igen. Og som før nævnt, så er det Elias Demil med rød hjelmfarve på bane 1. På bane 2 i blå, Jakob Bølko. På bane 3 i hvid, Villas Pedersen. Og på bane 4 i gul, Philip Ekfeldt, som fik en ret fornuftig start. Inden det hele blev fladet af, men lad os se, om han kan gøre det igen. Øj, en god start. Det er Philip Ekfeldt en gang til, og han søger langt ud. Det gør så, at Bølko kommer på indersiden, men han bliver derude, Philip. Er der det nødvendige træk? Det er der. Jakob, han bliver inde på det glatte, og Philip bliver ude, hvor der er noget løs belægning at køre i. Og det er i den grad en fordel, det her. Øj! Philip Pedersen, der var han
Næsten luftborn. Men Philip Ekvæld er altså i front. Jakob Ølgu på andenpladsen i heatet her. Og så er det altså Elias Demil nede på tredjepladsen lige nu. Men som det ser ud her, så er det Philip, som skal løbe med bronzepladsen ved det der års Alf Busch Cup. En omgang tilbage, så er den kage scoret, som den skal. Lidt afstand på dem, og jeg tror også, det er regnen, som gør, at det bliver lidt besværligt for dem. Den sidste sving her for Philip, og her kommer han så over i rigtig, rigtig pæn stil. Som vinder omkørselen om den tredje plads, og stort tillykke til ham. Så fik vi altså Bølgo ind på anden pladsen, Elias Demil blev træer i omkørselen, og så sidst der blev det så Villas Pedersen, som måtte... ja, han skulle lige en tur af 80'er-banen. Jeg ved ikke, om han foretrækker 500-banen. Det var i hvert fald der, han var på vej ud. Og gudskelov, så er han jo heller ikke af. Men dermed så fik vi altså afgjort Alf Busch Cup, og der skal gives præmie til dem alle sammen, og det er så... Nu siger det var lige her et billede af Valdemar Torp. Emil Jensen. Niklas Bager her. Ej, helt tilbage. Louise, hun smiler. Det kan godt forstå. Hun vandt jo også det sidste heat. Carl Tommerup. Og Christian Rasmussen her. Rasmus Funk Larsen. Og Villas Pedersen. Han er altid glad ved. Og så Elias Jamil. Tredje pladsen i omkørselen. Så har vi Jakob Bølgo. Så har vi dagens nummer 3. Ja, det blev altså Philip Ekvæld. Og man må sige, det er et flot comeback efter, og som han lige... har haft en skade, som har holdt ham ude i en vis rumtid, og han får selvfølgelig dækket det hele fra Alf Busch, herren selv. Og så dæk her til Andreas Olsen, og selvfølgelig en pokal for en flot anden plads, og en pose med Jenne Guas Sauer. Og så har vi så dagens vinder, som blev Janne Konsak. Han kom med på et afbud, og det tror jeg, at han er meget godt tilfreds med selv, at han fik lov til at gå med, fordi det lønnede sig i den grad. Men i hvert fald, så har vi de 16 kører, eller kun 15. Desværre, da Mads Emil, han havde lidt ondt at ikke komme med til præmien her på ceremonien. Så med billederne her, så vil jeg sige tak, fordi I kiggede med for Alf Busch Cup, og have en rigtig god dag.